Vejle Kommune inviterer erhvervslivet til konference i Vejle Musikteater den 18. september. På den her dag vil erhvervslivet samles, og der vil komme nogle inspirerende indlæg. I vil møde nogle spændende mennesker. Overskriften for denne her begivenhed, det er verdens bedste Vejle. Mit navn er Morten Pelt. Jeg skal være vært den her aften. Og jeg tænker mig nu at gå ud og finde 6 af de netværk, som er med til at planlægge begivenheden. Og spørge dem, hvordan jeg bliver verdens bedste vært. Så skal jeg være vært. Er du helt tryg på det? Nej. Nej.